3, 2, 1. Jeg hedder Julian. Og jeg hedder Albert Elif. Så Og vi kan lige prøve at gå indenfor en gang her. Nu står vi ved trappen fra kantinen af. Og her er der faktisk en underjordisk gang, som fører over til scenen. Her, hvor magien sker. Det er en mega fed scene. Så kommer vi ned under scenen nu. Der er ikke nogen toiletter, så det gælder om at holde sig. Ja. Ja. Tak for den gang. Ja, vi ses.